Testen, groom-testen. Det er Louise nu. Og hun gør det jo, som om hun er vægtløfter. Så altså undskyld mig. Men de grooms, vi har haft, der ikke kan det her, de skal vist bare være maler eller murer. Er det ikke rigtigt, Louise? Så gør man sådan der. Har jeg fået en pige? Det var da lækkert. Uden at skal føde dig. Det var da nemt. Wow, hvad? Sejt. Og det går selvfølgelig væk fra vores sted, tak.